Så sidder jeg lige på Bluetooth sammen med nogle drenge. Hvad fanden laver du, Benny? Fjern det der shit. Nej, jeg skal stå der. Og vi Nej, leger lidt bare- med TNT-kanon. På Vi flyver slet ikke ret langt. Er du klar, Benny? klar til, at de flyver fucking langt nu. Løb for fanden! Oh god. Jeg fik det! Oh my god, det var vildt det her. Vi skal lige have en til. Nej, Fuck dig. Du trykkede efter jeg har trykket. Nej. Det skal vi lige have en gang til. Så jeg har ikke mere TNT. Nej, du var med at fjerne mine ting. Jeg har brugt 7 stacks nu. Rasmus. Jeg har TNT. Jeg har masser. Emil, tag min TNT. For helvede. Kom så, kom så! Jeg fløj op. Jeg Du er fik det. Jesper. Jeg fik det. Jeg fløj 100 km op i luften. Hallo, man flyver op, ikke? Så flyver man tilbage igen. Hallo, Emil. Emil, Jeg er lige ved med at tag fjerne min mit det der. TNT. Det ser godt ud, mand. Prøv at kigge her. Åh! Jeg fløj baglæns. Jeg fløj bare op. Den bukker bare sådan tilbage igen, mand. YouTube, det var bare det. Vi ses i næste afsnit med mig og LA. Hej.